orkester med et noget usædvanligt navn. Pinkside! Så var jeg stolt, ikke? Så var det musik fra dag af. Jeg tror da nok, at vi havde håbet på, at vi var blevet mindst lige så berømte som The Beatles, ikke? Og så det der med, at så gjorde det jo ikke noget, man var langhåret, fordi det, altså, det kunne man godt tillade sig at være, ikke? Det var også en dejlig ting, ikke? Der kunne de ikke indvende noget derhjemme og sige, så skal du til klipperen. Og så var der selvfølgelig det der med, at man havde relativt lettere ved at blive kæreste med en pige, ikke? Det er jo rock and roll, ikke? Sådan har det alle dage været, ikke? Altså, det skulle vi også lige have afprøvet i det små. Man blev rendt over i ende af folk, som Dylan og Elvis også for den sags skyld, ikke? Beatles. Altså man kunne ikke undslå sig. Der var musik alle vegne.